Foredraget hedder Kom an, mand, og jeg har sådan lidt en passion for mænd forstået på den måde, at jeg synes, at nu tør jeg godt sige, vi mænd, vi er sgu lidt bag i forhold til vores kære kvinder. De har overhalet os rigtig, rigtig kraftigt, og det vil jeg rigtig gerne gøre noget ved, så vi kommer på lige fod med kvinderne. De er sgu så kloge, de kvinder. Det er vi mænd også. Jeg tænker bare, at vi har rigtig meget at lære endnu, og vi kan lære hele livet. Og jeg kommer til at fortælle lidt om mig selv, men jeg har selv været en af de her hunde på et tidspunkt, som havde rigtig, rigtig lavt selvværd, havde rigtig, rigtig svært ved at være i parforhold, og havde rigtig, rigtig svært med det her med kvinder osv. Så jeg begyndte at kigge lidt på mig selv i forhold til, hvad jeg kunne gøre i forhold til det her ting her.